siden, end der var der, og så ned i den ene, der er simpelthen scepter med en kongekrone. Og den anden, der er de svenske 3 kroner, som de kender deroppe fra. Ja. Så er det i hvert fald en, du kunne tænke dig. Du vil have den der. Så jeg vil lige der, og så sætter jeg den. Nå, nu ser jeg, nu fik jeg måske byttet om på dem. Nej, det gjorde jeg ikke. Det var bare lige, fordi den ikke lige gad sammen med arbejde der. Så tager vi simpelthen sådan en mønt uden noget på. Og tager den. Der så lægger du den der ned. Og så skal du lige lægge den på plads. Så den passer ned. Ja. Og så placerer vi stemplet oveni. Så griber du bare hammeren. Og skal den have et ordentligt gok oveni. Alt hvad den kan trække. Ah, jeg skal for mange gange. Så kan den have den skæv. Kan vi se? Åh, det var måske ikke lige hårdt nok. Men ved du hvad? Vi er så gavmilde. Du får bare lov til at prøve igen. Man skal have. Så sætter vi ind der igen. Og den skal have en ordentlig gok. Og alt hvad den kan trække. Det lød lidt bedre. Og ved du hvad, du kan godt få lov til at få begge to. Ja, tak. Så se i middelalderen, så alle de mønter, der havde jo ikke sædler den gang. Nu er jeg stå og bange mønter hele dagen. Og her står mormor og farmor og Laura. Hun har lige banket mønter. Det er bare til, det er, det er vores... Hvad er det, jeg snakker om med de 3 løver. Nå, det gjorde han. Fordi holdt den sådan. Jeg kan ikke så tid at se her. Den der, den er tydeligere. Må jeg prøve at se den? Ja. Det var mønter. Mønter. Og sådan har set ud i dag. Skal du have den anden sang? Skal du have den anden tid, Laura? Eller min? Jeg kan godt få den igen. Så fik du lige 2 mønter. Ja, så kunne jeg give 2 mønter. Skal vi ikke lige hoppe derovre? Og dem banker man altså ikke mere på. Okay.